Dramatisk og filmisk er Fredløs og tonefilmudgaven af Leila Georg Snefods bedste arbejder. Hans talent som filminstruktør synes på underfuld vis at være i pagt med visse hemmelighedsfulde kræfter, der kun ytrer sig på ganske bestemte, meget nordlige breddegrader. Så snart han kommer op i Lapmarken, vokser hans talent, skrev en anmelder efter premieren på Leila den 20. december 1937. I filmens indledning fortæller Snefod de flotte billeder og dygtig klipning om en norsk handelsmand, som med sin hustru, deres lille barn og en tjenestepige, rejser med slæde over de vældige, snedækkede ødemarker for at nå frem til landsbyen, hvor barnet skal døbes. Undervejs angribes de af ulve, og under flugten fra de glubske rovdyr taber pigen bylden med barnet.